Jeg vil gerne vise, hvordan inspirationslisten med granskningsspørgsmål udarbejdet i Værdibyg fungerer. På den første fane i det her regneark, som kan downloades på Værdibygs hjemmeside, er der en vejledning. Vejledningen beskriver, hvordan værktøjet fungerer. Det vil jeg ikke gå igennem nu, men gå direkte ind i værktøjet, som ligger i den orange fane i bunden af skærmen. Værktøjet er bygget op på den måde, at der i midterarealet er en masse spørgsmål, og der er faktisk næsten 800 spørgsmål, som man skal forholde sig til. Hvert enkelt spørgsmål er bygget op på den måde, at selve spørgsmålet er beskrevet. For eksempel her, hvis vi ser i række 28, så er der et spørgsmål, der hedder, er byplanmæssige forhold, bemærkninger til byg, dels atlas, lokalplaner, tinglyste servitutter, fredningsbestemmelser og lignende, er det klarlagt? Ud for spørgsmålet er der så også her, hvilke granskningsemner det handler om. Det her det er typisk noget, som handler om form og funktion, myndigheder og lokale forhold. Og det er typisk et spørgsmål, som skal håndteres af landskabsarkitekten og landskab og arkitekt og projektledelse. Da der er rigtig, rigtig mange spørgsmål, har vi håndteret det på den måde, at man kan sortere spørgsmålene. Første omgang, vist heroppe i øverste venstre hjørne, kan man vælge fase. Hver gang man klikker på en fase, sorteres listen. Hvis jeg nu vælger for eksempel projektforslag her, så sorteres listen, så kun de spørgsmål, som er relateret til projektforslag, forekommer. Men der er stadigvæk rigtig mange spørgsmål, så derfor er det også muligt at sortere videre ned i forhold til en række granskningsemner, og der er de her 12 granskningsemner, som man kan vælge imellem. Hvis jeg nu for eksempel vælger det granskningsemne, som vi har fundet særlig vigtigt, der handler om føringsveje og pladskoordinering, så reduceres listen til kun at omhandle spørgsmål, som hedrører til føringsveje og pladskoordinering. Der er stadigvæk rigtig mange spørgsmål, og som I kan se herude, så er der mange fag. Hvis man kan se den her række, så kan man se, at der er mange fag involveret i selve det spørgsmål. Hvis jeg nu vil reducere det yderligere, så kan jeg gå over i højre side herover, hvor alle fagene, de typiske fag i byggeprojekt er listet op, og så sige, at jeg vil gerne se kun de granskningsspørgsmål, som hedrører projektforslaget herover, føringsveje og pladskoordinering i forhold til granskningsemner, og nu kun reduceret til ventilation og VVS og køling. Så er der kommet en liste af spørgsmål. Listen er selvfølgelig stadigvæk lang, fordi det her er et emne, som har mange komplikationer. Men på den måde så er det muligt for mig at reducere listen til de spørgsmål, som er relevant for den enkelte. Når jeg nu har valgt den her række af spørgsmål, så skal jeg til at arbejde med dem i det konkrete projekt. Og det man så gør, det er, at vi går op her i den øverste bar, øverst op til venstre, og vælger Værdibygs toolbar. Og her der er der en knap, der hedder eksportere tabel. Og når jeg klikker på den, så kan jeg få oprettet et nyt regneark, som jeg så gemmer lokalt på min egen disk på min sag. Der var en i forvejen, den overskriver jeg. Så får jeg oprettet et nyt regneark her. Og der kan man se, at nu har jeg fået oprettet et nyt regneark med de spørgsmål, som lige præcis handler om føringsveje, og som handler om de to fag, VVS, køling og ventilation. Udover at jeg har fået en liste, som er projektspecifik for mig nu, så har jeg også mulighed for her at angive arbejde videre med selve regnearket. Og de kolonner, der er kommet ind her, de stammer fra den skabelon, der var i selve regnearket. Hvis vi går ind i hovedregnearket igen, så lå der en skabelon på den her fane, hvor jeg angiver de kolonner, jeg gerne vil have med i mit regneark. Så jeg har sorteret mine spørgsmål ud fra fase, ud fra granskningsemner og ud fra fag. Jeg har eksporteret den ud til en liste, som er projektspecifik, som jeg nu kan arbejde videre med. Hvis nu, at jeg ikke er helt tilfreds med de spørgsmål, der kommer der, jeg har nogle spørgsmål, som jeg gerne vil tilføre i min egen organisation, så har vi gjort det muligt her at arbejde med den brutoliste, som vi tager udgangspunkt i Værdibyg. Så hvis jeg vælger knappen heroppe øverst til venstre, der hedder Vis brutoliste, så får jeg en fane til hernede i bunden, som hedder brutoliste, den grønne fane hernede. Og hvis jeg klikker på den, så får jeg et kæmpestort regneark med alle de her spørgsmål og henad hvilke faner eller hvilke faser og hvilke granskningstemaer og hvilke fag det er tilknyttet. Hvis jeg går ind og retter i den her brutoliste,
så kan jeg så efterfølgende gå hen og klikke på opdater, og så får jeg opdateret min bruttoliste, og så er mit værktøj nu tilføjet de spørgsmål, som jeg har tilføjet. På den måde kan det her værktøj udvikles yderligere i den enkelte organisation og tilpasses de spørgsmål, som man synes er vigtige. Den sidste ting, jeg vil vise, det er, at når man vælger i de her lister, så fungerer fagene ved, at man klikker og vælger en fase ad gangen. Hvis man tager granskningsemnerne, så kan man vælge flere granskningsemner på en gang. Hvis jeg for eksempel holder kontrol nede, så kan jeg vælge flere temaer på en gang. Og hvis jeg vælger, nu går jeg over i fag og vælger et fag, og så holder shift nede, og så vælger den i bunden, så vælger den så alle de fag, der ligger inde imellem det, hvor jeg har valgt. Det er typiske Windows-kommandoer, som også virker i det her værktøj. Tusind tak for jeres opmærksomhed, og jeg håber, I vil blive glade for værktøjet. Nu skal vi stoppe.